Hvordan anvendes en INMU? Her tænker jeg ikke så meget på en specifik anvendelse til for eksempel søvn eller i plejen, men mere, hvordan går vi til anvendelsen af INMU'en? Vi kan sætte 3 ord som overskrift. Det er tålmodighed, det er formål, og så er det mening. Tålmodighed er jo en dyd, og tålmodighed er virkelig noget, man skal bruge, når man arbejder med mennesker, der måske ikke har deres sansers fulde brug, har nogle fysiske skavanker, har kognitive eller mentale udfordringer. Særligt i det første møde med INMU'en er det jo meget vigtigt, at man har den tålmodighed. Det er meget vigtigt, at man går meget langsomt til værks. Det er meget vigtigt, at man tager skridt for skridt. Og det drejer sig både om brugeren, men sandelig også om hjælperen. INMU'en kan være en del af et terapeutisk tilbud. Den kan indgå som har et bestemt formål, for eksempel bestemte øvelser, man skal lave. Det kan være en del af et plejedagsprogram, som måske skal forebygge uro, ubehag og tværtimod give tryghed. Det kan også være en mulighed for at give koncentration i en pædagogisk sammenhæng. Udbyttet af INMU'en afhænger udelukkende af anvendelsen. Og den afhænger af brugerens motoriske, kognitive og mentale muligheder, men den afhænger, som jeg også lige før sagde, i den grad også af hjælperens muligheder. For man kan nemlig ikke på forhånd sige, hvor mange minutter og hvor mange dage eller måneder af en bestemt anvendelse den kan bære frugt. Det afhænger fuldstændig af, at den enkelte bruger og den enkelte hjælper og deres samarbejde. INMU'en bør anvendes lige så længe bruger og hjælper synes det er formålstjenligt, og de oplever, at INMU'en den støtter og styrker og hjælper. INMU'en er interaktiv, og derfor så taler vi også samarbejde, når det drejer sig om bruger, hjælper og selvfølgelig en INMU derimellem. Det vil jo oftest være en fra personalet eller en terapeut, der vil vejlede eller måske endda undervise brugeren i, hvordan INMU'en skal anvendes. Og det er meget vigtigt, at brugeren bliver motiveret og hjulpet og guidet til at bruge INMU'en på den mest hensigtsmæssige måde, eller bare som en del af hverdagen. Det er også meget vigtigt, at INMU'en ikke erstatter den mellemmenneskelige eller den professionelle bruger-hjælper-kontakt. Fordi INMU'en, den vil meget ofte være en fælles oplevelse og en fælles erfaring for brugeren og hjælperen. Og det er meget ofte, så vil der opstå en særlig kommunikation, fordi INMU'en danner den kommunikation mellem bruger og hjælper. Og det er jo ikke mindst der, hvor det er svært at få en kommunikation med sproget, men måske også der, hvor man ikke sådan lige umiddelbart vil have øjenkontakt. Men prøv at få øjenkontakt, prøv at få en lille berøring mellem jer med INMU'en, og i hvert fald et smil. INMU'en har den største positive effekt, når brugeren kender den. Dermed menes, at brugeren kender den fra sin dagligdag. Det kan være fra omsorgshandlinger, det kan være fra terapeutiske øvelser, eller måske også fra pædagogiske handlinger. Og her taler vi om tryghed. Tryghed er rigtig vigtigt for mange mennesker, specielt med kognitive udfordringer. Men tryghed, faste rutiner og
helt fast struktur i hverdagen er også vigtig for mange mennesker, der har et sensibelt nerve- eller sansesystem. Så er det rigtig godt at have et fast holdepunkt i hverdagen. Det faste holdepunkt i hverdagen er ikke mindst vigtigt, hvis der sker noget uforudsigeligt. Det er også godt at have et fast holdepunkt, hvis man for eksempel skal noget specielt, for eksempel til lægen eller tandlægen. Det kan også være rigtig godt at have noget, som man ved, hvordan føles, som man ved, hvordan man selv reagerer, hvis man for eksempel er i små rum eller skal ud i store forsamlinger. Og det er rigtig fint for både brugere, personale og pårørende, at de ved, at de har noget at gribe til, hvis der skulle ske et eller andet ud over det sædvanlige.